Jeg ved det ikke. Vil du også være med? Hej, Sherry. Nej, jeg vil med. Hvad jeg siger, min? Yeah, just ask some questions. Do you have a boyfriend? No. I have a girlfriend. Ej, nu vil folk spørge, om jeg havde en dreng kæreste, men jeg sagde, nej, jeg havde. Go follow my account. You can share it. What do you do for a living? I'm playing football. Hvem er hjemme hos? Vi er hjemme hos hinanden lige her. Nå. Who er? Må man ikke? Hvad laver du? Nå. Ej, ja. Umuligt. Må jeg smage godt? Må jeg ikke spise mere? Gå for lov. Jeg tror ikke, du vil have det. Nå. Okay. It's just picking her girlfriend. 1,330. 40. Ej, vi har fået 500 følgere. Vi har fået. Jeg har fået. You're beautiful. Like so Thank you. excited about the lidt multiplaceret. Ej. Det er det. Ej, du er så mærkelig, Esther. Oh, thank you for the rose. Vil du have? Jeg tager ikke gør det videre ved mig. Hello. I love you. No. I have a girlfriend. I have a girlfriend. Yui, hvorfor er du ikke glad, når jeg har en kæreste? Jeg elsker dig også mega meget. Men jeg synes bare, jeg har sagt mange gange. Who is Esther? She don't want to be filmed. Please, blue. Challenge stå på hænder, nej. Det er jo selv gøre. You are pretty, thank you. Challenge stå... Ej, jeg gider ikke stå på hænder. Six pack check. I got a 6